Jeg ved ikke, hvad det er for en skilt, de har sat. Jeg har nøglen med bilen. Ja, må du hellere starte, Køjen? De er jo så længe om det, jo. Ja. De er jo så længe om det. Vi holder bare her. Det er næsten synd, jeg ved. Skal de avisen alle sammen? Ja, det tror jeg. Thank you.